Det er en lille kort vejledning i, hvordan man bruger programmet Tarsia til at lave små spil med. Når man starter programmet, så åbner den op med det her vindue her, hvor jeg kan vælge forskellige slags figurer, jeg gerne vil have lavet. Der findes nogle extended versioner, som har fælder ude i siden, og så findes der standard jigsaw, som ikke har nogen fælder. Lad mig prøve at vælge sådan en trekant her, som jo altså består af 16 stykker. Det siger OK. Jeg har nu 16 par herovre i højre side, som jeg skal have tastet ind. Og hvis vi er i gang med noget differentialregning, så kunne jeg jo prøve at skrive x i anden. Og det er så heldigt, at Tarsia, den har matematisk symbol eller matematisk editor, så jeg kan direkte vælge den. Så her har jeg mit første par. På den måde bliver jeg ved med at taste alle mine par ind. Jeg kan lige tage en mere. Så skal vi tage x. Og gangetegnene har jeg også liggende. Det var der. Gange 2. Sådan kan jeg udfylde alle mine felter hernede af. Nede i bunden hernede er der nogle felter, der hedder D. D, det er mine fælder. Jeg kunne lave en fælde, der hed 2x plus 1 måske. Nede i bunden af skærmen kan jeg følge med i, hvordan det ser ud. Jeg kan se, hvordan min løsning ser ud på nuværende tidspunkt. Her kan man se de to par, jeg har tastet ind, og man kan se mit 2x plus 1 er placeret ude som en fælde. Når jeg har tastet det hele ind, så kan jeg printe. Det gør hen under output. Det gode ved output, det er, at det ikke er løsningen, der printes, men de faktisk er samlet på en anden måde, så man kan bede eleverne om at klippe ud. Man kan også bestemme herovre til højre, hvor store de skal være, figurerne. Man går op og trykker på print, og hvis det er en, man gerne vil gemme som pdf, jamen, så vælger man bare pdf her. Alternativt, hvis man skal printe ud, jamen, så vælger man selvfølgelig bare sin printer. Sådan virker Tarsia.